tvshoppen.dk. Hjertelig velkommen til TV-shoppen. Det er os, som bringer en lang række produkter til dig, os selv og dine medmennesker. Vi kunne godt tænke os at gøre reklame for denne fantastiske kaffekande. Det er ikke bare hvilken som helst kaffekande. Den hedder Kaffe über alles. Den bringer dig kaffe på vandreture, på cykleture, på gåture. Fisketure. Det skal vi huske. Og skiture. Og skiture. Og sammen med kaffekanden følger Dantak servietter. Hvis du skulle spille, skulle du lave en uheldig plet på din buks, brug Dantak servietten. Alt dette kan du købe for en intropris af 499,75 i din tv-shop. Og den kan holde det meget. Den går ikke i stykker bare sådan. Og vi slutter herfra. Tak skal I have. Adieu.